med bare en rømme, og så prøvede så at finde bunden af bilen, og det gør jeg. Og så undervejs dernede af, der bliver rent og bordet i højsiden. Og det er... Og der spises. Det går bedre, end det plejer, vil sige. Det kunne have gået meget værre. Jeg plejer nu at give hende. Kom her. I dag var fotovognen altså det er lidt varmere den her gang, det tror jeg, ja, så viser et hurtigt.